Hej venner. Velkommen til min YouTube-kanal. Det her er faktisk den allerførste video. Jeg har faktisk brugt mange timer på YouTube. Jeg har set tusindvis af videoer og virkelig brugt timer, dage, uger og rigtig, rigtig lang tid. Hvad laver du? Jeg er ved at lave en video til min YouTube-kanal. Hvem er du egentlig? Det er der ikke nogen, der gider at høre på. Hvis du gerne vil være YouTuber, må du jo have en plan. Så hvad er din plan? Om jeg har en plan? Nej, det har jeg ikke. Tag ned. Hvad er det? Det her er en seddel med forslag til, hvad du kan gøre på din YouTube-kanal. Gamer du? Kan du lige prøve forskellige forslag til, hvad du kan gøre på din YouTube-kanal? Vælg en af dem. Det kan du fortælle mig den her. Lav en smagstest på tre forskellige produkter. Det var meget fint. Så du siger, at hvis jeg gennemfører alle punkter på den her plan, så bliver jeg en kendt YouTuber? Nej, altså. Jeg mener bare, tag en af dem. Du kan huske ikke tage alle sammen. Det er for sent. Vi gør det. Vi gør det alle sammen. Ha! Har jeg tilbage? Ja. Så er jeg ude og handle ind. Jeg har valgt at lige... jeg var lige rundt i butikker, jeg kunne nå i gå- og busafstanden. Så. Men vi skal have en smagsprøve i dag. Og jeg tænkte, vi skal starte stille og roligt ud. Første video. Produktionsværdien er lav. Pengene er ikke eksisterende. Så jeg tænkte, at vi skal starte ud med noget, alle kan lide. Noget... Så. Det, vi skal prøve smag, det er... Vodka! Jamen Emil, har du råd til det? Nej, det bliver heller ikke vodka. Det er bare lattergas. Det vil derimod, det jeg skal smage i dag, det er noget, vi alle har brug for. Noget de fleste også kan tolerere. Og noget som det slet ikke synes du skal have gratis. Det vi skal smagsprøve i dag, det er selvfølgelig vand. Men man kan jo ikke bare tage vand fra hanen og sige, det var det. Nej, vi skal have en speciel form for vand. Vi skal nemlig have vand med brus. Og citron. Ja, det er godt. Cutting edge stuff. Så. Lad os komme i gang. Jeg har været tre forskellige steder her. Rema, Fakta og Netto. Og valgt deres billigste dansk vand. Og så vil jeg smage dem. Holde godt mod hinanden. Hvad smager bedst? Hvad er godt? Hvad er knap så godt? Og så til sidst, så har jeg også lige en special gift. Jeg har købt en dyre dansk vand. Og så vil jeg holde den op imod de tre billige. Fordi det er jo det færreste, man kan gøre i den her situation. Men jeg synes bare, at vi skal komme i gang med den første. Og det er den, der står nærmest. Det er fra Rema 1000. Som de kalder dansk vand med brus med smag af citrus. Så. Here we go. Og som I kan høre, så har jeg ikke snydt at lave det hjemmefra, eller haft noget åben inden. Så... elsker brugslyden. Lad os fæsse. Jeg kan allerede se, at jeg har helt for meget op. Men... hvad er det fra Jylland af? Skål. Man kan allerede dufte citronen. Meget blid brus, jeg siger. Citronsmagen er ikke så kraftig, faktisk. Den er sådan lidt...
Undskyld, vil du have lidt citron? Jeg har citron, men... Den er lidt høflig. Og så den blide bruser lige på blommet siger... Som de jo gør. Vi kommer til at klemme en masse af det her ud, ellers så bliver det alt for lang video. Jeg lover, det bliver bedre, det her. Så. Vi skulle starte et sted fra, det var lige... Sådan må det jo være. Okay. Synes jeg, det er en god finish på den første dansmand. Og som en rigtig smagstest, så har vi også water den naturel. For ligesom at rense ganen mere vand. Ja. Jeg er klar til vand nummer 2. Mine papirer siger mig, at jeg ikke har nogen papirer. Og derfor vil jeg bare gå direkte ned og tage den næste. Som er fra Fakta. Og de kalder deres dansk vand lemonsmag med brus. Du er ikke i tvivl om, hvad det er. Det er forbrugerviden på højt niveau. Lad os komme i gang. Lemon citron, det er vel det samme, er det ikke det? Bum. Lad os komme i gang. Der er brus. Når det kommer ind på smagen, så... Bare lige et par sekunder. Nu skal heller ikke blive alt for fjollet der, vel? Det er noget spændende for nylig. Nu skal vi til den tredje, og dermed den sidste af de billige danskvand. Denne her er fra Netto. De kalder den ganske simpel. Danskvand med citrus. En klassiker. Okay, ja. Mere brus lyd. Nu er det bare shhh. Det er sådan en danskmands smag. Det er lidt fisent. Ja, brugsmæssigt. Jeg kan godt lide den her, den har lidt mere. Ja. Men nu er det Rema, der ligger i førende position. Og så har vi Netto og Fakta efterfølgende. Men nu... Det er spændende, for nu skal vi smage den dyre. Den dyre. Der står der bare den med smag af citrus, og så står der under brus. Det bliver spændende, hvad det her er for noget. Ikke overvældende. Jeg er en vinder. Den billige vinder, det er Rema Trusan. Ja. Men jeg synes også, hvis vi lige skal den dyre her. Så. Ja, der lærte vi jo rigtig meget. Tak fordi I så mig. Forhåbentlig bliver det bedre næste gang. Slut hver video af.
med at takke dine sponsorer. Jeg har jo ikke nogen sponsorer.